Killerbok TV, og vi er ved at være klar her. Drengene står og varmer lidt op. Og mens Ben han kommer ind med båden her. Det er pissekoldt her til morgen. Koldfront, det er temmelig dårlige betingelser for at få fisk. Det bliver nok lidt svært. I går havde vi rigtig meget gang i den. Fik ikke nogen store fisk i båden, men fik 2 og havde 2 gigantfisk på, så det bliver lidt spændende. Morning. Morning. Så. Det er en vild båd, altså. Et af forrummene der kan ligge en helt uddelt 8-fod stang. Det er totalt vildt. Nå, vi skal pakke ud.